Nu har I hørt en hel masse om rotters depression, men jeg plejer altid at sige, at jeg synes, det er så synd for rotterne, så jeg foretrækker at lave forsøg med mennesker. Nå, spøj til side. Jeg er psykiater, og det, der interesserer mig, det er levende mennesker og deres psykiske problemer. Og det, jeg vil fortælle jer om i den næste halve times tid, det er for det første en lille smule om neuroplasticitet. Kimmo har fortalt meget om det, så det kan jeg hurtigt overstå. Men så vil jeg også lige sige lidt om, for god ordens skyld, hvad er depression? Hvad forstår vi ved depression? Og så, hvad mener jeg med det, en folkesygdom? Hvorfor det? Og så komme ind på en helt ny teori, vi har om, hvad depression er. Mange af jer kender de gammeldags forestillinger med serotonin og den slags ting. Men de helt nye teorier, de knytter faktisk an til det med neuroplasticitet, som Kimmo startede med at fortælle om. Og man mener, at, og det nu foregriber jeg begivenhedernes gang, man mener, at depressionen udvikles på grund af påvirkning af neuroplasticiteten, og omvendt mener vi, at behandling, eller nogen mener i hvert fald, at behandling virker ved at øge neuroplasticiteten, og det skal jeg forklare lidt nøjere. Se, Kimmo har allerede vist mange nerveceller, men jeg vil nu vise den her, den er sådan lidt science fiction-agtig, men som Kimmo fortalte, så har vi altså et cellelegeme her, og den har de der fangarme, som hedder dendritter. Det betyder noget med træ eller grene. Og I kan se, at der er nogle af dendritterne, de ender i sådan en knaplignende struktur med en lille bitte afstand ind til cellelegemet. Her er en tilsvarende en. Det er de såkaldte synapser, som nervecellerne bruger til at kommunikere med hinanden. Og det er der for eksempel serotonin og acetylkolin, som du nævnte, udspiller deres rolle. Sådan ser det jo ikke ud i virkeligheden. Her er sådan et meget smukt billede, som jeg lige vil demonstrere. Her ser I igen en nervecelle. Men alle de der pletter, det er faktisk synapserne. I kan sådan ane konturerne af dendritterne. Og så kan man få en idé om, hvor mange tusinder af synapser, der er på en eneste nervecelle. Og når man så tænker på, hvor mange nerveceller, der er i centralnervesystemet, og så ganger op med antallet af synapser, ja, hvis man ikke er forvirret, så har man ikke forstået noget som helst. Men hvad er neuroplasticitet så? Jo, som Kimmo sagde, forbindelserne mellem nervecellerne ændres hele tiden. Dels sådan, at dendritter bliver dannet og nedbrudt, synapser bliver dannet og nedbrudt, men det som, hvad hedder det, man viste for første gang var i 1994 hos mennesker, det er, at det vi lærte i skolen om, at vi var født med et vist antal nerveceller, og så kunne det kun gå ned ad bakke, det passer ikke. Hjernen er i stand til at danne nye nerveceller hele tiden to steder inde i hjernen, nemlig omkring hjernens hulrum, ventrikelsystemet, og så i hippocampus, som Kimmo nævnte. Og det er bevist, som sagt, første gang i 1994 hos nogle kræftsyge svenskere, og som var døende på grund af deres kræftlidelse, og selv hos disse mennesker, som var i de sidste stadier af en meget alvorlig kræftsygdom, ja, der fandtes der neurogenese. Det er en anden og spændende historie, men det var altså oprindelsen faktisk. Der gik mange år, før det trængte ind, og det er vist ikke rigtig trængt ind på medicinstudiet nu. Jeg møder stadigvæk studerende, der ikke ved det her, men det har man altså vidst i mange, mange år. Det, som er interessant i den her sammenhæng, og det er det, jeg vil fortælle jer om, det er, at vi ved, at der er nogle ting, der kan hæmme den her tilstand, svære stresstilstande, og ikke kun kronisk mild stress hos rotter, men altså også stresstilstande hos os andre. Og så som sagt depression, og depression er formentlig en af de mest ekstreme stresstilstande, man kan forestille sig, men det skal jeg vende tilbage til. Og omvendt, som Kimmo allerede har røbet, i hvert fald det sidste her, jamen så ved vi, at antidepressiv medicin kan modvirke den her skadelige proces, og det kan elektroshock eller ICT, som vi kalder det nu om dage, også. Og vi ved også interessant nok, at motion har også betydning for den her proces. Men det skal jeg vende tilbage til alle sammen. Hvis nu nogen skulle få lyst til at læse noget mere om depression, som er et meget, meget interessant emne, så kan jeg varmt anbefale den der lille bog, som udkom for nogle år siden. Den hedder Referenceprogram for depression. Det er en Sundhedsstyrelsen har udgivet. Den kan man downloade fra Sundhedsstyrelsens hjemmeside, eller fra Dansk Psykiater Selskabs hjemmeside, eller fra min hjemmeside også som ind, så man ikke kan finde den andre steder. Og der står der sådan den baggrunden for alt det, vi ved i dag om, hvad depression er, og hvordan det skal behandles, og hvad ved vi egentlig om effekt af behandling osv. osv. Det vil jeg ikke komme nøjere ind på, men bare anbefale bogen. Den er vældig god at få forstand af.
Men hvad er problemet med depressionssygdommen, hvis vi nu starter med det? Det var det med folkesygdommen. Jo, problemet er, at depression er en overordentlig hyppig sygdom. Der var en dansk forsker, der for nogle år siden viste, at omkring 4% af befolkningen i dette øjeblik er deprimeret. Og 4% det er altså noget i stil med 150.000-200.000 danskere, som i dette øjeblik er syge. Heldigvis så er de ikke alle sammen svært syge. Det er sådan, som der står, at cirka en tredjedel har en let depression, en tredjedel moderat depression og en tredjedel svær depression. Og ved moderat og svær depression, ja, der bør de tilbydes behandling, enten psykoterapeutisk, altså samtalebehandling eller medicinsk behandling. Men det sker slet ikke. Der er rigtig mange mennesker, som ikke får den behandling, de egentlig har krav på. Et andet problem er, at rigtig mange mennesker tilbydes ineffektiv behandling, det vil sige antidepressiv medicin i for lav dosering eller former for samtalebehandling, som ikke har bevist deres værdi. Og det er selvfølgelig alvorligt, fordi patienten jo hele tiden spiller med livet som indsats, så at sige, at depressionen kan tage overhånd, og selvmordstankerne kan blive for voldsomme, og så kan det lige pludselig være lige meget det hele. Så depression er en farlig sygdom, man kan dø af den. En anden problemstilling er, det er noget, jeg er meget interesseret i, at der er også mange mennesker, som ikke umiddelbart responderer på den behandling, de bliver tilbudt, og så giver læger eller psykologer op, i stedet for at prøve andre former for behandling, og det kan få katastrofale konsekvenser for patienten. Sygdommen vender hurtigt eller hyppigt tilbage, og den er kompliceret af risiko for selvmord, som sagt, risiko for andre sygdomme, risiko for hjertesygdom, blodprop i hjernen osv. osv. Så der er en lang række legemlige sygdomme, men også en lang række psykiatriske sygdomme, som f.eks. angst, som hænger sammen med depression. Det er en anden historie, lang og interessant historie, men det må blive en anden gang. Hvis man ser på, jamen, hvad mener f.eks. Verdenssundhedsorganisationen om, hvad for nogle sygdomme er de mest betydningsfulde sådan på global plan, så kan man se her, det er nogle år siden, at depressionssygdommen kom ind på en fjerdeplads over de værste sygdomme, som medfører det største tab af leveår og den største tab af livskvalitet. Så det er noget, der virkelig batter noget, det her. Ydermere så er det sådan, at i de nye prognoser for WHO, der rykker depression højere op igen på listen på en anden plads. I kan se, at der er andre sygdomme, som blodprop i hjertet og hjernen osv., men depression kommer ind virkelig som en meget alvorlig sygdom med hensyn til at forringe antallet af leveår og livskvalitet. Man kan også anskueliggøre det på en anden måde. Her er det en gruppe forskere i EU, som har set på, hvad koster de forskellige hjernesygdomme i Europa, og her har vi de danske tal. Det er nogle år gammelt, og det er et meget konservativt skøn, men I kan se, at det, der hedder affective disorders, altså først og fremmest depression, koster over 10 milliarder danske kroner, og det er endda, som I kan se, det er 2004 kroner om året, hvoraf langt størstedelen, det er det, der er det røde her, det er det, der hedder indirekte omkostninger, det vil sige, det er udgifter til sygedagpenge, udgifter til pension osv., hvorimod udgifter til behandling udgør en ret lille del af området. I kan se, hvis I kigger ned i listen her, så kommer der angsttilstande, for eksempel psykotiske tilstande, og først hernede, der kommer apopleksi, migræne, epilepsi, dissemineret sklerose, Parkinson og så neurokirurgiske sygdomme her. Så depression er en fantastisk dyr sygdom, rent samfundsøkonomisk. Hvad er depression så? Jo, depression er en sygdom, man kan sige, den består af sådan tre hovedgrupper af symptomer. Man kan sige, at det centrale, det er jo forsinket stemningsleje, altså man er ked af det, sagt på almindelig dansk. Tankeindholdet er negativt, man tænker, man duer ikke til noget, man kan ingenting, man er en fiasko osv. Men så er der nogle andre symptomer. Det er måske det, som man sådan i populært vil forstå ved en depression, men der er nogle andre symptomer, som er enormt betydningsfulde og interessante. Der er det, der hedder psykomotorisk hæmning, altså at patienten virker forstenet, ligesom en Parkinson-patient, mimikløst ansigt, langsom tale og gang osv. Og så nok så interessant kan man se det, der hedder kognitiv deficit, som er en forringelse af de intellektuelle funktioner. Det skal jeg vende tilbage til, fordi det er en meget vigtig pointe gemt her. Endelig har man de neurovegetative symptomer, som vi kalder dem, det vil sige, at man har ikke lyst til mad,
Man kan ikke sove om natten, man har ikke lyst til sex osv. osv. Som er sådan nogle, det vi kalder autonome symptomer. Hvis man sådan lige kort skal nævne, Verdenssundhedsorganisationen definerer depressionen på den måde, som man kan se her. Der er nogle centrale symptomer, hvor mindst to af de her, de skal være til stede, og så skal der være mindst to af de her over, for at man taler om en let depression, og som sagt, den skulle ikke nødvendigvis behandles, men har man to af de her, fire af de her, så har man moderat depression, og så er der indikation for behandling. Har man tre af de her, fem eller flere af de her, ja, så har man en svær depression, og så har man helt klart brug for behandling. Mange vil have brug for at være på en psykiatrisk afdeling, fordi de simpelthen er så syge, så de ikke kan tage vare på sig selv. Man kan se, ord er jo fattige til at beskrive, hvor lidelsesfuld den her tilstand i virkeligheden er. Nu står der for eksempel nedsat selvtillid, selvfølelse, og det lyder jo sådan meget uskyldigt. Men det, som de her mennesker føler, det er, at de er værdiløse i forhold til andre mennesker. De simpelthen er mindre værd end andre mennesker. De er plaget af selvbebrejdelse og skyldfølelse, og nogle gange skyldfølelse over noget, som de overhovedet ikke kan være skyld i, eller som er helt urealistisk. Og så specielt, som nævnt, tanker om døden og selvmord, og en del ender der også med at dø fra en hånd. Så det andet, den anden symptomgruppe, det er det, de intellektuelle vanskeligheder, som jeg skal vende tilbage til. De kommer nemlig her. Det drejer sig om, at man har svært ved at huske, man har svært ved at koncentrere sig, og så har man svært ved det, der hedder eksekutiv funktioner, det vil sige at planlægge og udføre sine handlinger. Planlægge og udføre sine handlinger, det lyder sådan lidt højtideligt, men det er det slet ikke. Det er noget, vi alle sammen gør hele tiden. Bare vi skal tænke på, hvad skal vi have til aftensmad, og hvad skal jeg huske at købe ind på vej hjem, ja, så fungerer vores pandelapper på fuld tryk med at planlægge, hvad det nu er, vi skal gøre. Og det er lige præcis det, som man ikke kan, når man er deprimeret. Det er sådan, man skulle tro, og folk, der ikke har prøvet det eller kender det tæt på, de tror måske, at det, der er det værste ved depression, det er, at man er ked af det. Det er det overhovedet ikke. Det, der er det værste ved depression, det er, at man ikke kan fungere rent intellektuelt. Det betyder, at man kan ikke arbejde, man kan ikke passe sine hobbies eller sin familie eller hvad man nu vil, fordi man kan ikke koncentrere sig, man kan ikke huske. Så det er langt, langt værre, det her. Det opleves også af patienterne som meget mere pinefuldt, fordi de ved jo, at normalt så kan de godt koncentrere sig og lære nye ting, og de kan arbejde, og pludselig så kan de ingenting, og det er jo så benzin på bålet om, at så er de værdiløse mennesker, der ikke dur til noget. Det, som er spændende i den her sammenhæng, og som jeg vil gøre lidt mere ud af, det er, at normalt så skulle man jo tro, at det her det forsvinder igen, når depressionen forsvinder. Det gør det ikke altid. Det kan godt være, man kan godt fungere intellektuelt dårligt imellem de depressive episoder. Og værre endnu, så ser det ud til, at hvis man har det her i meget svær grad, ja, så øges risikoen for, det er ikke sådan, at det bliver til 100%, men der er dog en øget risiko for, at man senere i livet vil opnå eller opleve det, der hedder demens, altså Alzheimers sygdom eller for tidlig forkalkning. Så det vil sige, det som det her peger i retning af, det er, ligesom Kimmo var inde på, at der sker nogle forandringer inde i hjernen, og de forandringer kan faktisk være rigtig underartede, og måske ikke bedre os igen, når depressionen letter. Og det er i modsætning til, hvordan man tidligere så på depressionen, at det var sådan noget relativt godartet, midlertidigt. Men i dag ved vi, at det behøver overhovedet ikke at være spor godartet, og det behøver heller ikke at være midlertidigt. Det kan være medføre handicaps, der varer meget lang tid, måneder efter, at man egentlig er blevet skal man sige, i normalt humør igen. Det, som vi ved om årsagerne til depression i dag, vi ved rigtig meget om årsagerne, men min pointe er, at det har ikke bragt os ret langt. Hvis man spørger den menige dansker, depressionsbehandling, hvad går det ud på? Jo, det går ud på, at man finder, hvad årsagen er til depression, så skal man bare snakke om den, og så bliver man rask. Jeg ville jo ønske, det var så enkelt, men det er det ikke. Vi ved rigtig meget om årsager, men det vi ikke ved ret meget om, det er det, der foregår inde i hjernen, når vi bliver udsat for de forskellige årsager. Altså det, som på lægesprog hedder patogenese eller sygdomsudviklingen, det ved vi ikke ret meget om. Vi ved alt om årsagerne, det er ikke særlig interessant. Nu nævner jeg det alligevel for god ordens skyld. Vi ved, der er noget, der hedder biologisk sårbarhed. Altså arvelige forhold kan gøre, at vi senere hen udvikler en depression.
Vi ved, at opvækstvilkårene har betydning, hvis man har været ude for de her væmmelige ting. Ja, så har man større risiko for 30 år senere at få en depression. Specielt hvis man i forvejen er arveligt belastet. Vi ved, at stress, og det kan være arbejdsmiljøstress, men det kan også være det stress, man oplever, hvis ens nærtstående er meget alvorligt syg eller dør. Men altså kort sagt, vi ved, at stressbelastninger, eventuelt sammen med nogle af de andre ting her, kan forstyrre hjernens funktion og medføre depression. Endelig så ved vi, at der er en række legemlige påvirkninger, der kan forstyrre hjernens funktion. Og det er noget, som jeg er meget interesseret i. Det er en lang historie, som jeg ikke skal komme ind på her. Bare lige nævne, vi ved, at der er nogle former for forgiftninger, der er nogle sygdomme, stofskiftesygdomme, blodprop i hjernen osv. osv. Alle disse ting kan forstyrre hjernens funktion og kan medføre de symptomer, som jeg nævnte før, som vi så, fordi vi ikke ved bedre, kalder depression. Men i virkeligheden er det nok mange forskellige sygdomme, som bare ligner hinanden, men som vi ikke kan skelne imellem. Okay. Som Kimmo nævnte, ja, så er der en struktur, som jeg har arbejdet med i mange, mange år og interesseret mig for, netop i sammenhæng med depression, som hedder hippocampus. Og hos et menneske, nu ved jeg ikke, det er ikke så tydeligt, men man kan godt ane det. Hos et menneske, der sidder, det er den pølse, der ligger der i tændingelappen. I kan se, her der, det er øjet, ikke? Og næsen vender den her vej fremad. Her der kigger personen ind i tavlen. Og så kan I se, der er hjernehulrummene, som de skal være, og hernede der ligger hippocampus og er skåret på tværs. Her der vender næsen opad, og der kan man se noget af hippocampus herinde. Så den ligger herinde i tændingelapperne, som det hedder. Og grunden til, at den er interessant, den struktur i depressionsområdet, ja, det er dels fordi folk som Kimmo og andre har vist, at der er altså noget med hippocampus hos rotter, man stresser. Men hvad ved vi så om det hos mennesker? Jo, vi ved faktisk, at har mennesker depression, så er der en tendens til, at den her struktur bliver mindre og mindre. Og det kan man simpelthen måle. Vi ved også, at hvis man har mange depressioner, og det var det, som jeg sagde i starten, at depression har altså en tendens til at komme tilbage igen og igen og igen. Hvis man har mange depressioner, så er det meget værre. Og specielt er det vist for relativt nylig, hvis man har langvarige ubehandlede depressioner, så går det ud over hippocampus. Så sker der et eller andet formentlig, som går ud over hippocampus. Ja, når jeg siger formentlig, så er det fordi, det er den gamle historie med hønen og ægget. Hvad kommer først? Det kunne også tænkes, at hvis man havde en lille hippocampus fra starten af, så fik man nogle meget svært behandlelige depressioner. Den anden vej rundt. Ikke? Så vi ved ikke præcis hos mennesker, hvad er årsager, hvad er virkning, og det er der, at dyreforsøg er ufattelig betydningsfulde for at komme mekanismerne nærmere. Fordi det her, det er jo meget, meget vigtigt at forstå, fordi som jeg sagde, det der truer ude i horisonten, det er jo, nogle af patienterne ender med at blive demente, altså for Alzheimers sygdom. Det bliver vi nødt til at forstå, sådan at vi kan forebygge, at det kommer så vidt. Så, her kan I se, hippocampus er malet rød på den her blærede hjerne, der kører rundt. Ikke? Og hvad laver hippocampus? Jo, hippocampus udgør en vigtig del af det, der hedder det limbiske system. Det vil sige, det er det system i hjernen, der har med vores følelsesliv og vores drifter at gøre. Det giver meget god mening, at der er forstyrrelser i det her system. Netop fordi, som jeg sagde før, symptomerne på depression er jo i høj grad symptomer på forstyrrelser i følelseslivet, og som mænd også i vores drifter, kunne man sige, i vores seksualdrift, vores appetit og søvnregulation og en række centrale ting for os. Så det giver meget god mening. En anden ting er, at hippocampus er ekstremt betydningsfuld for vores hukommelsesfunktion. Hvis man nu skal sige det meget primitivt, og det er næsten for primitivt, men jeg våger det alligevel, så er hippocampus sådan en slags knudepunkt, hvor information, der kommer fra korttidshukommelsen, der skal om i langtidshukommelsen, hvor vi lagrer, det skal igennem hippocampus. Og den modsatte vej, hvis det skal frem til bevidstheden, så skal det også igennem hippocampus. Så kan I forestille jer, det er sådan en Fredericia Banegård, som er ufattelig vigtig for at koordinere og for at hente lagerdata og hente data frem. Okay, og det passer jo med, som jeg sagde, at hukommelsen kan være kompromitteret hos mennesker med depression. Det er ikke altid, den er det. Det glemte jeg at sige, det er ikke altid, den er det. Men hos nogle patienter, der er den meget svært påvirket. Og så har hippocampus betydning for det, der hedder HPA-aksen.
Og det vil jeg gerne forklare nøjere, hvad det vil sige. Så det er sådan, at vi har forskellige stresshormoner. Alle kender det, der hedder adrenalin. Det er det, som hvis jeg sniger mig ind på en af de tilstedeværende, der er faldet i søvn og råber bøg ind i øret, så vil vedkommende fare op og få hjertebanken og se forskrækket ud. Ikke? Det er sådan et boost af adrenalin, der kommer fra binyrerne. Det klinger hurtigt af, og så falder vedkommende i søvn igen. Men det er altså en meget hurtig indsættende effekt, som varer kort tid. Den er ikke så interessant i den her sammenhæng, men når vi snakker depression. Det er det andet stof i midlertid, det der hedder kortisol, som er sådan et mere langvarigt stresshormon, eller nogen kalder det onde stresshormon, fordi det har nogle vældig gavnlige virkninger i kroppen, skal man retfærdigvis sige, men det har også nogle svære bivirkninger, hvis det står på, hvis det er forhøjet i for lang tid. Se, stresshormonerne bliver dannet her i binyrerne, der sidder oven på nyrerne, som jo sidder her i flankerne, og det hele kontrolleres igennem sådan et feedbacksystem, det er det, der er antydet her, fra hypofysen, og højere oppe endnu fra det, der hedder hypotalamus. Og endnu højere oppe viser det sig, at det faktisk kontrolleres af hippocampus. Fordi, som der stod på det andet slide, jeg viste, hippocampus er det sted i hjernen, der er flest kortisolreceptorer, altså den største tæthed af kortisolreceptorer. Så der er sådan en feedback-mekanisme, som går op til hypotalamus og til hippocampus. Det vil sige, at hvis der er meget kortisol, så vil de to strukturer forsøge at lukke ned fra systemet. Og det fungerer fint til dagligt, skulle jeg hilse at sige, når vi ikke er deprimeret. Men det vi ved, det er, at hvis man er deprimeret, så er der ca. 50% chance for, at systemet her er gået fuldstændig ud af kontrol. På trods af, man, og det kan man teste ved at give det der mærkelige stof, hvis man giver normale mennesker det mærkelige stof her, 1 milligram, så lukker de fuldstændig ned for det her system og holder op med at producere kortisol cirka et døgn. Det gør deprimerede patienter ikke. De fortsætter med at producere kortisol på fuld tryk i cirka halvdelen af tilfældene. Og vi tror, at det er den stresshormonproduktion, som er kommet ud af kontrol, som kan skade hjernen. Både i rotterne, når man stresser rotterne, og i mennesker, når de er deprimerede. I hvert fald, vi ved, at kortisol er forhøjet hos cirka halvdelen af de deprimerede. Vi ved, at regulationen er forstyrret i de tilfælde. Vi kan ikke undertrykke den med at give dexametason. Og nogle af depressionens symptomer kan faktisk forklares med øget forekomst af kortisol. Altså hvis man giver mennesker kortisol, så vil nogen, ikke alle, men nogen vil udvikle symptomer i retning af depression. Vi ved også, at hippocampus er meget følsom over for store mængder kortisol, og der kan komme det her cellesvind. Måske er det det, der forklarer, at nogle patienter klager over, at når de har haft efter en overstået depression, så synes de ikke rigtigt, at de bliver sig selv igen. De fungerer dårligere, end de gjorde før. De føler sig meget nemt stresset, meget nemt belastet i helt urimelig grad af ting, som de tidligere kunne trække på skuldrene af. Det kunne forklares ved, at deres hjerne faktisk har ændret sig, eller måske endda taget skade af den depression, som har stået på alt for lang tid. I hvert fald, vi ved, at mange mennesker, der har haft en depression, fortæller efterfølgende, at de er blevet meget, meget mere følsomme over for stresspåvirkninger, end de var før. Og det kunne jo være, at det var derfor, at den der tendens, som jeg sagde i starten, det, at der kommer nye depressioner, at den kommer i stand. I gamle dage var det sådan, at troede man, at man havde en enkelt depression, så blev man rask, og så levede man lykkeligt til sin dagesæde. I dag ved vi, at det gør man ikke. Hvis man har haft en depression, er der ca. 50% risiko for, at man får en ny. Har man haft to depressioner, så er der 70% risiko for, at der kommer en ny. Tre depressioner, 80% risiko. Så for hver episode, man får, så banes vejen for flere episoder, kan man sige. Og det er jo rigtig, rigtig ondt hittet på, hvem det ene er, der har opfundet det system. Det, der er den gode nyhed, det er så, at meget tyder på, at behandler vi aggressivt, så kan vi forhindre udvikling af den her onde spiral, kan man sige. Det er der nogle ting, der tyder på. Behandler vi med antidepressiva, behandler vi med andre midler, ja, så ser det ud som om, at vi kan forhindre den skrumpning af hippocampus, som man ellers kan se. Så det, jeg må forestille jer, det er, at synaptisk plasticitet, altså hjernens plasticitet, neurogenese, nydannelse af nye celler, som der foregår i hippocampus,
det er en ligevægt. Der er en konstant balance mellem nedbrydning og opbygning af nye nerveceller. Og den bliver påvirket, den balance, eller neuroplasticiteten bliver øget af antidepressiv medicin, af ECT, motion, stimulerende miljø, ser det også ud som om, har en effekt på rotter. Hvis rotter keder sig for meget, så skrumper deres hippocampus. Måske gælder det også for mennesker, det ved vi ikke. Men vi ved i hvert fald, at for meget kortisol, det skubber i den modsatte retning. Svær stress og svær depression, ubehandlet depression, skubber i den modsatte retning. Så her er der en cartoon, der opresumerer det, vi har snakket om. I det normale tilfælde, hvad kan I se, der har vi en neuron her med et dendrittræ, og forstørrer vi det her lille udsnit, så kan vi se, der sidder fine synapser her, sådan at nervecellen kan kommunikere med sine kolleger. Og har man en depression, ja, så skrumper dendrittræet, og der forsvinder synapser. Hvorimod, hvis vi behandler depressionen, ja, så går processen den modsatte retning, og der er det ved at hæfte sig ved det stof, der står her, BDNF, som er sådan en vækstfaktor for neuroner, som er meget, meget interessant i den her sammenhæng, og meget tyder på, at vores behandling virker via BDNF. Det er også interessant af en anden grund, fordi man ved, at ved hård motion, der øger man også mængden af BDNF. Så det er muligt, at motion for eksempel kan bruges til behandling af en række psykiske sygdomme, som for eksempel depression. Det har vi arbejdet med en del år sammen med folk fra Bispebjerg Hospital i forsøg på at påvise sådan en effekt. Det er ikke helt nemt, skulle jeg hilse at sige, men vi arbejder stadigvæk på det. En dansk psykiater påviste i rotter for nogle år siden. Det kan man næsten ikke se på grund af lyset, men jeg skal prøve at forklare, hvad det viser. Folk, der arbejder med den slags ting, vil straks genkende konfigurationen her. Det er en rottehippocampus. Og rotten har fået et stof, der ophobes i nerveceller, som lyser grønt på en bestemt form for det, der hedder fluorescensmikroskopi. Så har man givet rotten et andet stof, som lyser rødt, og nogle af rotterne har fået ECT-behandling, altså et enkelt elektroshock, og nogen har ikke. Og nu er det meget svært at se på grund af lyset. Men hvis ellers lyset var ordentligt, så ville man kunne se en myriade af røde pletter herinde, sammenlignet med kontrolrotten, som er blevet bedøvet og aflivet. Og det viser, at hvis man forstørrer billedet meget, så kan man se, at de røde pletter er inde i den grønne plamage. Det betyder, at det røde stof bliver optaget i celler, der deler sig. Det betyder altså, at det her viser, at der finder neurogenese sted, altså nydannelse af nerveceller. Og det, som Thorsten Madsen viste da her ved årtusindskiftet, det var, at det aller stærkeste stimulus for neurogenese, det er ECT. Der var en, der spurgte, hvor var den? Ja, om jamen, finder så noget sted her ved mennesker også, fordi en ting er jo, at det finder sted ved rotter, og det synes vi selvfølgelig er morderlig interessant, men det ville jo være endnu mere interessant, hvis det også var noget, som vi kunne være helt sikre på, spillede en stor rolle for mennesker. Og det er meget svært at bevise. Vi kan jo ikke pille hippocampus ud og kigge på den for at undersøge det, fordi folk vil savne hippocampus. Men vi kan undersøge dels afdøde, og det arbejder vi på ude på Psykiatrisk Hospital. Men vi prøver selvfølgelig også at udnytte moderne scanningsteknikker til at se, kan vi påvise neurogenese. Og det her det er en helt ny undersøgelse, hvor man har forsøgt at påvise neurogenese hos mennesker efter ECT-behandling. Det er en lille undersøgelse, det er kun 12 patienter, men man har brugt en meget fin scanner, og så har man scannet patienterne før og efter en ECT-serie. Og kendere vil vide, at en MR-scanner, det er sådan en, der viser, hvordan hjernen er opbygget. Så den er meget velegnet til lige præcis den her form for undersøgelse. Så har man målt hippocampus-volumen med håndkraft. Det er et ekstremt stort arbejde at gøre. Det er meget, meget svært at gøre. Men det lykkedes de her forskere at gøre det hos mennesket altså. Og det viste sig så, at alle patienterne ud af de 12 her, bortset fra to, havde forøget rumfang af
deres hippocampus efter en serie ECT. Og faktisk så voksede de, påstår forskerne, hippocampus voksede med 4-5% på hver side efter en behandlingsserie. Så kan man sige, at ja, det er da klart, det er hjernen, der hæver og sådan et eller andet vemmeligt. Men nej, for de lavede så en anden undersøgelse, der hedder FLAIR, og der kunne de påvise, at det var altså ikke et spørgsmål om ødem, altså bare hævelse af hippocampus. Se, det ser sådan her ud. Her kan man se, det her det er hippocampus. Det forlanger jeg ikke, I skal kunne genkende, men I må tro mig på mit ord, det er hippocampus. Og det er på den samme patient før og efter. Og her kan I ane, at forskerne har tålmodigt siddet og tegnet ind. Kan I se den streg, der går rundt om hippocampus her? Og det har de på begge sider. Det her det er før billederne, og det her det er efter billederne. Altså den samme patient, samme snit, samme sted i hjernen. Og I kan godt ane eller fornemme, at den her klat her, den er mindre end den her klat. Det påstår de i hvert fald, og når de måler på det, jamen, så svarer det til i gennemsnitten 4-5%, den er vokset. Og det er sensationelt, hvis det er rigtigt. Den er vokset 4-5% på 3 uger, ikke efter en serie behandlinger. Der er selvfølgelig nogle problemer ved det her, fordi det er ikke nemt at lave sådan en undersøgelse, skulle jeg hilse at sige. Det er en lille undersøgelse, vi bliver nødt til at lave det i større målestok. Men det vil vi meget gerne ude i Risskov lave det med 200 patienter. Og så noget avanceret computerteknik, som kan hjælpe os med at måle hippocampus, så vi ikke er nødt til at sidde og lave det i hånden, fordi det er altså et gigantisk arbejde. Så måske vil vi kunne påvise noget tilsvarende i et dansk materiale med mange flere patienter. Og det vil som sagt være ufattelig interessant, fordi det underbygger Kimmos resultater på smukkeste vis. Ja, jeg tror, jeg springer over den her. Så hvis man skal se på sådan, jeg skal nok lade være at snakke meget længere, men helt overordnet, hvad er vores resultater med behandling af depression, så kan man se, at hvis man behandler depression med samtaleterapi, så vil det omkring halvdelen blive bedre. Så hvis vi har 100 patienter, så vil omkring 50-60% blive bedre. Og det er nogenlunde det samme, som jeg bruger ellers aldrig ordet, men nu gør jeg det alligevel, de såkaldte lykkepiller. Effekten af det, det er nogenlunde tilsvarende. Det, der er den gode nyhed, det er, at undersøgelser viser, at hvis det ene ikke virker, så kan det være, at det andet virker. Så man skal altså ikke give op. Vi har andre former for medicin, som er lidt mere effektive formentlig, og så har vi topscoren, det er ECT, som er meget, meget effektiv, men som til gengæld jo, det har jeg slet ikke snakket om, men I ved, eller mange ved, at den har også nogle bivirkninger, der kan være ubehagelige, og derfor forbeholder vi det til de aller svære syge, som er i livsfare, hvis ikke vi gør noget eller har en behandling, der virker. Ja, så min konklusion. Først et lille reklameindslag. Hvis nu nogen skulle have lyst til at læse mere om det her, så er der en umådelig spændende bog her, som udkom, blandt andet beskriver de her forhold, men i meget større detaljer og med meget mere grundig argumentation, end jeg kan nå på den her korte tid. Men ellers, det som jeg vil konkludere, det er, at depression er en hyppig sygdom, den er meget lidelsesfuld, den er også ekstremt dyr for samfundet. Der er mange årsager til depression, men det som er vigtigt i den her sammenhæng, det er, at sandsynligvis er hippocampus skader involveret i sygdomsudviklingen. I hvert fald i en del tilfælde. Nok ikke i alle, fordi som sagt, det er sikkert flere sygdomme, som udvikler sig forskelligt. Men i en del af sygdommene, der er der meget, der tyder på, det er sådan. Det kan behandles, og det er det vigtige budskab. Vi kan gøre noget ved den her forfærdelige sygdom, og vi kan modvirke de skadevirkninger, som ser ud til at komme på hjernen. Og det er det, som både de dyreeksperimentelle undersøgelser, men altså også nogle undersøgelser, vi har lavet i Risskov på mennesker, tyder på. Så ja, neuroplasticitet, som I har hørt om nu, er et ekstremt vigtigt begreb, også inden for psykiatrien, når vi har med mennesker at gøre. Det er ikke kun noget, som er interessant i dyreforsøgssammenhæng. Ja, tak for jeres opmærksomhed.